koblingen ikke også? Bare kør videre derudad. Jeg kan vende her. Okay, så koblingen ned, så drej rundt, drej det ikke. Nu skal du ikke køre ud i grøften, vel? Træd nu bare. Jamen, du troede, du ville køre ind på gården. Nej, jeg skal vende. Okay, så er vi ned med koblingen der. Sådan bremsen. Du glemte at træde koblingen af. Hvorfor kan jeg ikke dreje her? What? Så, stop. Okay, spark her, ikke også? Bare gear. Op. Ja. Så er det hernede, ikke? Okay, og så... Så. Hvor går det godt? Altså, ja, sådan der, ja. Ja, sådan der. Og så brems, ja, og kobling ned. Kobling ned, og brems. Sådan der. Og så første gear, ikke? Okay. Og så første gear. Okay. Op med første gear. Og så kører du bare stille og roligt. Giver den lidt gas og slipper, ikke? Og så kører du bare. Kører du tilbage. Nej, ikke? Det går da meget godt, det der. Hold da, ja, du. Kører du allerede 110 km i timen, kan jeg se? Nej. Du skal lige koncentrere dig lidt, ikke? Det er jo en lille smal vej. Vi kører ud på landet, jo. Bare kør ud i midten. Jeg har lige prøvet en ting. Okay. Okay. Hvordan gør man nu det her? At... Bare, du ved, du træder bare på speederen, og så slipper koblingen lidt. Skal det hjulspind? Nej. Rosa. Det er jo vildt sjovt. Det går sgu da skide godt. Ja, det Altså, er bare til... nogle gange er det lige i opstarten, Det er ikke? pisse sjovt. Det må vi gøre igen det her, så. Ja. Lige om lidt, ikke? Ja. Pas nu på, at du ikke kører ned til hestene dernede. Det gør jeg ikke. Vi skal ikke ned i det der. Jeg kan ikke lide det her ting. Du bør ikke sætte den helt ned i første gear, mand. Når du kører, du skal sætte den i andet gear. Når den triller, skal den bare ligge i andet gear. Skal den? Ja. Prøv at give den lidt gas nu. Okay. Giv den noget gas. Okay, Giv den noget gas. Okay, I første gear. Okay, vent. Nu skal jeg lige tænke. Ja. Giv den noget gas. Okay. Altså. Ja, det er godt. Hvis du skal lige holde øje med begge hænder på rattet, ikke? Det er godt, vi har sikkerhedssele på. Gør ikke noget ved at smadre bilen Så til. kan du køre ned til lospladsen, kan du ikke gøre det? Så ja, det her sving, det er fint. Nej, det er rigtig fint sving, det her. Kommer vi ud på en lidt større vej. Det er her, jeg har kørt hurtigt. Ja, det gør du også lige før. Uha, nu går det sgu stærkt. Den film, den sender jeg lige ned til din mor. Ej, det gør du ikke. Det kan jeg godt sige dig, det gør du ikke. Så jeg nu. Prøv at se, hvor fint jeg klarer det at svinge. Uden at holde lige kobling. Okay. Gik det meget fint? Ej, det er så sjovt, mand. Det er helt ekstremt. Tror du? Nu skal jeg lave en fin vending. Okay, helt ud. okay. Hvor er du dygtig, hva'? Oh. Du må lige træde lidt på speederen, ikke? Ja, sjovt. Jeg synes, det hugger lidt i det lige. Ja. Nej, det går sgu meget godt. Prøv at se, den der gynger bare helt vildt.
Der er næsten her. Okay. Ja. Ja. Okay. Det gik sgu da helt fint. Så i 4 gear. Ja, det går fint Ja, nok, det det her. går rigtig godt. Så op i 3. Okay. Ja, ja. Tag det roligt her jo. Nå, hvad så? Det ved jeg ikke, når han drejer om det. Det er fint nok. Det bestemmer du selv. Hvad siger du? Hvad skal vi? Jeg ved ikke, hvor skal vi her? Skal vi have en lille tur til? Der kommer en bil der.